Velkommen ind for på kanalen til endnu en sommeranmeldelse her på Tweak. Sommeren 2017 har måske ikke ligefrem indbudt til strandlivet, så det passer fint, at vi på trods af ferietid, så får tid til at teste grej til glæde for jer i stedet for. Og i dag skal vi se på et headset fra italienske V-Moda, som måske ikke er bredt kendt herhjemme endnu i hvert fald, men som har sendt os et interessant produkt med en lidt anderledes stil til test. V-Moda har et ret bredt udvalg af forskellige produkter, alle sammen inden for lyd eller tilbehør til lyd. Og der er både headsets, Bluetooth-højtaler og andet i deres udvalg af produkter. Men vi har fået muligheden for at teste deres Crossfade LP2 headset, som er deres entry-level headset, selvom prisen måske ikke ligefrem er i budgetklassen. LP2 kommer med en hård opbevarings- og transportæske, der sikrer både headsettet og det medfølgende tilbehør. Og udover selve headsettet får man selvfølgelig også et 3,5 mm lydkabel, som er aftageligt og med en vævet stofoverflade. Det er et relativt tyndt og meget fleksibelt kabel, og det er monteret med en simpel inline remote til betjening af musik eller besvarelse af opkald, hvis du er tilsluttet din telefon. Og en fin detalje her er, at inline remoten og mikrofonen er separat, så mikrofonen er tæt på munden for optimal lyd, mens knappen den er lidt mere hensigtsmæssigt placeret længere nede på kablet. Der følger også et kabel med, som kun er til lyd, og altså uden inline remoten, men med et lidt længere kabel i stedet for. Og så får vi også en adapter til et kvarttomt stik og endelig en lille karabinhage, hvis du vil hænge transporttasken fast på noget andet. Den er altså bare ikke så kraftig, at det er noget, jeg vil være helt tryg ved at gøre. Sættet her, det er selvsagt ikke rettet direkte imod gameren, men hvis man vil bruge det til det, så har du muligheden for at få en boom-mikrofon separat, så du kan opgradere ting der. Det sidste punkt på listen af tilbehør er også en af de ting, der får LP2-sættet til at skille sig lidt mere ud fra flokken. Det kommer nemlig med aftagelige skjold på selve ørekopperne, så du har mulighed for at ændre stilen på sættet. Og standardudgaven er altså mat sort, så den matcher resten af headsettet, men du får også et sæt i gunmetal grå med. Og som en lille bonus fik vi endda også et specielt tweak.dk-sæt. Og er det ikke nok for dig, så har du også mulighed for direkte fra V-Moda at bestille en række forskellige skjold i vidt forskellige stil. Og du kan også få lavet et med logo, som for eksempel det tweak.dk-logo, som vi har fået med. Og endelig så har du selvfølgelig også muligheden for at 3D-printe dit eget, hvis du har mulighederne for det. Jeg synes, det er et spændende tiltag for V-Moda, som gør det muligt for os at sætte vores eget præg på headsettet, hvis vi vil. Og med i pakken følger selvfølgelig også det lille værktøj, som skal bruges til at skifte imellem de her forskellige skjold. Hvis vi springer videre og tager et kig på selve headsettet, så er det et ret slankt design bygget op over en stålbøjle, som er fleksibel og beklædt med blødt PVC-læder og stof, og det er altså med til at gøre det rigtig behageligt at have på. Og den vævede stofoverflade på kablerne går også igen på selve headsettet. Ørekopperne er solide og med gode puder i samme bløde PVC-læder som på hovedbøjlen. Og byggekvaliteten den er i top overalt, og det hele det føles rigtig solidt og velsamlet. Og materialevalget det er altså også med til at underbygge det fra det lækre kabel til de små detaljer rundt omkring på sættet og på kablerne. Jeg kan personligt rigtig godt lide designet på LP2-sættet, og det slanke design betyder, at det sidder godt tæt til hovedet og ikke fylder ret meget. Det betyder dog også, at det til mine ører desværre bliver en anelse for småt til at være behageligt i længere tid. Ørekopperne er simpelthen en anelse for små til, at mine ører kan være i dem behageligt, og de er heller ikke helt dybe nok til, at mine ører ikke bliver klemt. Det er synd, for det generelle komfortniveau er ellers rigtig godt, og hovedbøjlen er super behagelig at have på og en af de bedste, jeg har prøvet i lang tid. Folk med mindre ører end mig vil givetvis nok kunne undgå de her problemer, men hvis man er udstyret som mig på den front med lidt følsomme ører, så er det altså værd at have med i overvejelserne. På den tekniske side får vi 50 mm drivers i sættet med 32 ohms modstand og et frekvensområde på 5 til 30.000 Hz. Og selvom design og byggekvalitet selvfølgelig spiller en stor rolle, så dur ingen af de ting uden en solid lyd, der kan underbygge resten. Jeg har brugt headsettet on-off i en periode nu og har testet det med en bred vifte af forskellige musiktyper og med lidt spil og generelt brug på computeren oveni. Og LP2-sættet leverer altså rigtig habil, dog med lidt en tendens til den bastunge ende, som giver et meget varmt lydbillede. Om det så passer til en, er jo ofte et spørgsmål om personlig præference, men jeg synes personligt, at den gik ind og fyldte lidt for meget, specielt ved højere volumenindstillinger, hvor den havde en tendens til at blive lidt rungende i bassen. Selvom høj- og mellemtonerne stadigvæk var godt til stede i lydbilledet, så var det altså indimellem, som om der blev trukket lidt et tæppe hen over dem af bassen. Det var som sagt mest tydeligt ved højere volumenindstillinger, og ved at justere sættet lidt ned, så klarede LP2-sættet sig altså stadigvæk rigtig godt. Høj- og mellemtonerne er generelt lækkert repræsenteret i lydbilledet, og med en god og tydelig klang og adskillelse.
Og specielt til spil og film klarede sættet sig altså rigtig godt med et rigtig veldefineret lydbillede. Crossfade LP2 er et relativt lille sæt, men alligevel er den passive støjdæmpning i sættet god, både i forhold til at lukke lyden fra sættet inden, så dine omgivelser ikke skal lytte med os, men også den anden vej, så verden ikke trænger sig alt for meget på. Crossfade LP2 sættet kan pt. Findes online til lige omkring 1300 kr, og det placerer den altså i den dyre ende, og måske endda også lidt på kanten af, hvad jeg finder fornuftigt. For der er altså rigtig hård konkurrence, når man lander op i den prisklasse. Det, der taler for LP2, er den solide byggekvalitet, de lækre materialer og designet med mulighed for tilpasning, så du får muligheden for at skille dig lidt ud. Lydkvaliteten er også rigtig solid, hvis man hælder lidt til den bastunge ende, og jeg vil bestemt ikke have noget imod at bruge det her som et af mine primære sæt, for jeg er glad for både stilen og lyden, hvis altså bare det ikke var for de komfortproblemer, som jeg oplevede med mine lidt klemte ører. Om det er et problem for andre, vil dog være meget forskelligt. Og med de ord, så vil jeg runde af for dagens test, og som altid sige mange tak, fordi I kiggede forbi her på kanalen. Hvilket headset bruger du, og hvad var årsagen til, at valget faldt på lige netop det sæt? Vi kunne rigtig godt tænke os at høre jeres mening i kommentarfeltet under videoen, og så ses vi selvfølgelig snart til en ny video lige her på Tweak inden alt for længe.